Reben og bolden. Denne historie tager plads i 2020 på Fyn. Godt unge, nu er vi kommet her til Odense. Bla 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 bla. Tænk hurtigt, Morten. Preben! Stop, Preben. Stop, jeg kan så ikke koncentrere mig. Okay, jeg skal nok lade være. Godt unge, og så fortsætte turen. Denne film er lavet af Elmer, Katrine, Gabi, Mathias og Erland.